Jo alle sammen, velkommen til endnu en video. Som I kan se på titlen, så er det her altså vores sidste Road to Glory episode for FIFA 22. Og samtidig er det selvfølgelig episode 100. Da vi nåede til omkring episode 85-90 stykker, der besluttede jeg mig for episode 100. Det er det, vi går efter. Det er altså det, der bliver den sidste Road to Glory episode. Der kommer en Road to Glory video mere. Jeg vil ikke kalde det en episode, jeg vil mere kalde det en video. Det bliver sådan en slags recap video, hvor jeg simpelthen taler ind over og giver nogle highlights og sådan kommer med, hvad der skete i løbet af Road to Glory-serien og hvordan vi endte med at være, hvor vi er nu. Men det er selvfølgelig det, vi skal ind og kigge på i dag. Det er, hvor er vi nu? Hvor sluttede vi alt det der? Boys, tusind tak for støtten igennem året. Husk selvfølgelig at smide et like på videoen, hvis I glæder jer til, at den her serie vender tilbage næste år. Og så skal I selvfølgelig også subscribe til kanalen for ikke at gå glip af den. Og lad os komme i gang. Så boys, hvor starter man? Altså, hvor starter man, når man skal færdiggøre sådan en serie her? Jeg tænker egentlig, at vi skal starte med, ja, at komme med vores drømmehold. Altså vores bedste hold, vi endte med i år. Og Cruyff, på trods af, at han egentlig var en decent spiller, så er det altså ikke en mand, der er i startopstillingen. Det er heller ikke Frimpong, det er heller ikke Alisson, Van Dijk, desværre. Cancelo, han kunne godt få en plads. Og så lad os lige kigge på bænken, om der er nogen af dem her, der skal ind. Det er der i hvert fald. Det er selvfølgelig Dembélé, der spiller en stabil højrekant. Hvis vi kigger over på venstrekant, så tænker jeg, at Saint-Maximin eller Ribéry kunne være en god mulighed. Jeg tænker, vi går med Maximin, bare fordi, ja, det gør vi lige. Så har vi Valverde på højre bakken. Ham har jeg brugt i en SBC, men vi har en ny Valverde. Han kommer der. Vi har en CM, som jeg tænker, det er Marcelo, og jeg tænker, at det er Christian Eriksen, der ender med at være det bedste. Det kunne også være en Barella eller noget lignende. Forsvarsmæssigt, der er, ja, Varane og Kyle Walker, det bliver de to spillere, vi går med. Og til sidst på mål, der, ja, det er sådan lidt lige meget, men Alisson. Så det her, det er altså det bedste hold, umiddelbart. Jeg ved ikke, om vi kunne finde en bedre venstreback. Der er selvfølgelig Theo Hernandez, Timo Sisen, ville vi kunne bruge. Der er selvfølgelig ham, venstrebacken Amavi fra Marseille også. Så altså helt generelt bare et fuldstændig sindssygt hold, vi har fået samlet her. Og ja, jeg er overrasket over, at vi ender her, men i sidste ende, så var det ret nemt at få det hold her sådan i slutningen. Hvis man bare har spillet efter, jeg har lyst til at sige start august, er det ikke der, hvor alle de her spillere kom ud, så har det altså været ret nemt at komme igennem. Og derfor har jeg heller ikke spillet særlig mange kampe, de spiller her. Vi kan se maksimum 43 kampe, Neymar 92, Dembélé 49, 37, 121 kampe på Salah, rigtig, rigtig fint, 67 på Marcelo. Cancelo, over 500 kampe fik vi altså allerede under Timo Villa, også en af de helt store spillere i år. Det samme med Varane, ikke blot det her kort, men også det andet kort, vi selvfølgelig har med ham. Men nu vil jeg simpelthen rydde truppen, og så skal vi ellers kigge på, hvilke spillere vi sådan endte med at have i klubben. Det skal vi også lave en top 10 over. Mest legendariske spillere i Road to Glory-serien, tror jeg. Ellers så snakker vi bare om det nu. Det ved jeg ikke helt, men der er i hvert fald fuldstændig vanvittigt mange gode spillere. Og jeg tænker bare, at vi søger efter specialkort, fordi så kommer der altså også sølvkort til sidst. Det kunne være lidt sjovt. Men vi har jo altså alle de store drenge her selvfølgelig, som vi har fået i slutningen af året. Og hvis I ikke så mit seneste video, så det her med lånespillere. Vi har altså en Mbappe her, lånespiller, der har spillet 181 kamp. Ret interessant. Hvad har vi ellers? Cristiano har vi selvfølgelig. Rød Messi, som vi... ja, vi nåede alligevel at spille næsten 200 kampe med ham. Så det var egentlig meget fint. Selvfølgelig et af årets bedste packpulls, Rashford. Nogle af dem, jeg var allerstørst fan af, det var selvfølgelig Leroy Sané. Har spillet langt mere end de der 199 kampe, fordi jeg har altså pakket ham flere gange. Og så selvfølgelig hans makker, Alphonso Davies, der ligger her. 59 kampe, også en mand, vi har pakket en del gange. Ellers så selvfølgelig Chiellini, der lynhurtigt blev et af de mest OP CB-kort overhovedet. Fik jeg ikke brugt så meget. Marco Reus var en fantastisk SBC mod slutningen af året. Det var der egentlig mange af, når vi kigger her. Altså alle footiesene selvfølgelig. Plea, Zapata, 5-5 monstrene. Mandanda, fin keeper, Amavi, god vensterbak. Trent, også et af mine yndlingskort for i år, vil jeg sige. Da det her kort kom ud, der sad jeg egentlig på stream og sagde, jeg kommer ikke til at lave ham, indtil jeg så, han havde 5-star skills. Så tænkte jeg, så bliver jeg simpelthen nødt til at lave ham. 216 kampe også til den mand. Selvfølgelig vores to bedste icons, vi fik i år. Johan Cruyff, 226 kampe. Og Garincha, som vi kun spilte 27 kampe med. Men ja, vi pakkede ham også så sent, han aldrig rigtig var relevant for klubben. Lacroix selvfølgelig, kæmpe, stor, fantastisk CB, 105 kampe, noget vi har spillet med ham. Ellers så er der mange spillere her, som vi ikke rigtig nåede at spille med. Mange af dem her har vi lige pakket, ved at våge at påstå. Jeg sidder lidt og leder efter nogle af dem, som sådan har været nogle legender for os. Reece James, han nåede os op på en del kampe, så er selvfølgelig også halv legendestatus, vil jeg sige. Rodrigo,
var et sindssygt flot kort, da han kom ud. 109 mål og 68 assist i 148 kampe. Det er altså rigtig, rigtig flot af stats, han har lagt for dagen. Selvfølgelig Joao Cancelo, 572 kampe. Virkelig en mand, som betød meget for os at få på det tidspunkt. Han var også vores eneste team og via-spiller til kval og sådan noget der. Så han var altså bare forrygende. Cantona, Henri har vi lige pakket for nylig. Jeg tror ikke, jeg har spillet med nogen af dem. Nej, det har jeg ikke. Vi skal nok længere ned i total for at kunne finde nogle af dem, der har været legender for os. Men her, der kan vi passe en start med El Capitano i klubben. Selvfølgelig Jordan Henderson. 275 kampe spillede vi med ham. Og Joe Gomez måske endda endnu mere. 299 kampe. Selvfølgelig nogle Liverpool-drengene, som I ved, jeg godt kan lide at spille med. Fordi ja, det var bare sjovt. Så rigtig, rigtig nice med dem. Dani Alves, Nuno Mendes, to rigtig gode spillere, som jeg vil huske for i år. Hakimi, jeg tror måske det her det er en ny en, ja, ham har vi selv 0 kamp med, men ellers den anden time vi har Hakimi vi havde, ham har vi altså også brugt rigtig, rigtig meget, ellers så er klubben jo bare fuldstændig stakt. Næsten ærgerligt at slutte af med så mange spillere i klubben, uden vi rigtig har brugt dem til noget. Neymar skal vi ind på senere, bare roligt boys. Ja, Sergio Busquets, Mukiele, Gnabry. Vi har bare utrolig mange spillere. Her der begynder der altså at komme en af de helt store gutter. Wout Weghorst. 182 kampe, 165 mål og 78 assist. Hvilken spiller han har været for os. Fuldstændig crazy. Altså ham elsker jeg. Elsker jeg. Det er også lidt ærgerligt der med, at der er mange spillerne, man har pakket som duplicates, hvor man har været nødt til at bruge dem i SBC. Eller sådan Simon Kjær kommer alligevel op på 165 kampe. Rigtig flot af ham. Curtis Jones, 81. Fik også lov til at spille lidt her mod slutningen af året. Divock Origi, 198 kampe, 134 mål. Legenden, som ja, desværre ikke spiller i Liverpool mere. Kæmpe, kæmpe stor legende, både i FIFA og selvfølgelig i virkeligheden. Og hvis vi så går lidt videre, skal vi så ikke tage et kig på, hvordan vores sølvspillere har klaret det. Hvor mange kampe vi nåede at spille med dem. Kamaldin, umiddelbart den, jeg spillede mest med. 112 kampe, 127 mål og 68 assist. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kommer til at gøre det her næste år, hvor jeg grinder for sølvspillere. Det var sgu meget sjovt, og det gav nogle fede videoer og noget god content, men det var også meget spild tid. Antega her, 133 kampe, Layun 119, Carvalho 51. Altså folk må, nogle af jer sidder måske derude og tænker, hvordan i alverden har du spillet så mange kampe med de sølvspillere her? Well, ved det ikke. 151 kampe på Gordon, 169 på Dennis, Troy Deeney her, Dodo 111, og så hvis vi går videre, så er der altså endnu flere. Det var rigtig sjovt, da de her SBC-spillere kom. Kevin De Bruyne har vi spillet 91 kamp med. Der kom også en Welbeck, der kom sådan lidt af hver. Prøv lige se alle dem her. Pogba 92. Håber, de laver noget lignende sidste år, så, eller næste år, sådan en sølvpromo her. Det synes jeg altså, det var fænomenalt. Den bedste sølvspiller, det var nok Thales Mango, som jeg kalder Mango, selvom jeg godt ved, han ikke hedder det. 79 kamp spillet med ham, han var altså bare forrygende. Samme med Chucky, 5-star skills, 5-star weak foot på det her sølvkort. Så det var jo simpelthen, ja, lige klubben. Hvordan den ser ud nu. Men der er selvfølgelig et spørgsmål, som vi har snakket om i lang tid, og som vi har ventet på i lang tid. Neymar, lige nu der har vi kun de her to i klubben. Vi har selvfølgelig spillet utallige kampe med hans guldkort. Så fik vi også hans team of season. Den nåede jeg ikke rigtig at spille så mange kampe med. Men Neymar Footies har vi spillet 92 kampe med. Og nu er det altså tid til at pensionere et af vores allerbedste kort, vi nogensinde har haft. Et af de allervigtigste kort, vi nogensinde har haft i FIFAs historie. Neymar, rød, 92 rated. 1324 kampe, 1153 mål og 814 assist. Hvilket fantastisk kort, og ja, nærmest den eneste grund til, at det er gået så godt for mig, både i kvals og i footchamps, og i alt det, vi har gjort. Det har generelt været et rigtig godt år for Road to Glory-accounten, og det kan vi blandt andet takke Neymar for. Lad os alle sammen lige bede til EA-guderne, at vi på et eller andet tidspunkt får sådan noget held igen næste år, fordi det var altså helt forrygende at have sådan top-tier spiller igennem hele året. Altså over, nu kan jeg ikke regne, næsten 2.000 målinvolveringer med et kort, 1324 kampe, og så plus selvfølgelig det her. Hvis vi tæller hans målinvolveringer med, så er vi måske op på over 2.000, hvilket jeg synes er fuldstændig sindssygt. Og jeg har tænkt på en måde, hvordan vi skulle pensionere ham, om vi skulle kviksælge ham, eller hvad vi skulle med dem. Det kommer jeg altså ikke til, fordi det kan være på et eller andet tidspunkt i fremtiden, at jeg kommer til at åbne op på FIFA 22 og gerne vil kigge på ham. Men der er selvfølgelig en anden ting, vi skal se, og det er, hvor mange kampe har vi egentlig spillet i alt. Jeg vil ønske, man kunne se nogle flere stats. Jeg vil ønske, man kunne se sådan, hvor mange, ja, det ved jeg ikke, hvor mange pakker man har åbnet i løbet af året. Det kunne være sindssygt fedt, hvis man kunne se det.
Men hvis vi starter med at gå ind i venskabskampe, fordi hvis jeg går over i klub, så kan man se, hvor mange kampe man har spillet i det hele, men der tæller venskabskampe altså ikke med. Så hvis vi klikker ind her, ind i spil online, så kan vi altså se, at jeg har spillet 1381 venskabskampe. 1291 sejre og 90 nederlag, det er rimelig god win-loss record, vil jeg sige. Men jeg har virkelig nydt det her i år med at spille objectives og klare objectives i venskabskampe og sådan noget. Det har virkelig været fuldstændig forrygende. Og det næste, vi kan tage et kig på, det er jo draft. Jeg tror faktisk ikke sådan rent rivals-mæssigt og footchamps-mæssigt, man kan se, hvor mange kampe man har spillet. Men det kan man inden draft, og ligesom i år, der kommer vi altså til at starte ud på Road to Glory næste år også med selvfølgelig at spille draft for de her 4.600 FIFA points. Så det kan I altså komme ind og se inde på Twitch. Regner med at følge med her på YouTube også. Men i år, der spillede vi altså 337 draftkampe. Vi vandt 68 ud af 88. Det er faktisk lidt skuffet over. Det synes jeg, det er ret dårlige stats. Hvis jeg spiller 88 draft, så forventer jeg at vinde i hvert fald 80 af dem. Så det er jeg ikke helt tilfreds med, men vi har selvfølgelig også lavet en del challenges og sådan noget. Dem kan I finde på kanalen. Det har været et ekstremt sjovt år i forhold til draft. Jeg har virkelig nyt draft meget i år. Så det må I gerne skrive ned i kommentarfeltet, om I også stadig nyder draft. Nu er det selvfølgelig nogle år siden, at draft er blevet en ting. Men ja, jeg nyder det i hvert fald stadig, det gør jeg da 100%. Men lige om lidt, når vi går til højre, så kan vi altså se, når jeg går ind på stadion, hvad min rig er. Og det er altså uden venskabskampe. Og jeg kan sådan nogenlunde regne ud, sådan cirka, at der er cirka 2.700 kampe her. Og så plus de 1.300 inden for venskabskampe, så er vi altså op på over 4.000 kampe i år, boys. Tusind tak til jer, der har været med til at støtte. Det er den eneste grund til, at jeg har gjort det. Vi kan også gå ind i nogle leaderboards, fordi ja, hvorfor ikke? Og så kan vi måske lige vælge venner. Så burde det være måske lidt nemmere for os at finde mig. Men i forhold til transferprofit eller kampindtægt, i forhold til altså bare rent grind kampespillet, der er det altså kun Dan Kølbæk og Marcuso, i hvert fald af mine venner, som har en større kampindtægt end mig. Vi kan se Marcuso her, hans Rick, han har spillet uden venskabskamp. Det kan jeg ikke regne ud. 3.300-3.700. Så det er i kampen mere end os. Og så selvfølgelig Kølbæk, som han er kendt for at grind meget, Kølle. Skud ud til dig. Utrolig, utrolig mange kampe. Skal vi se, hvis vi går ind i transferprofit, hvor heldige har vi egentlig været i forhold til PAX og sådan noget. Kølle, han har en transferprofit på 47 millioner. Det er heller ikke så lidt endda. Og jeg tror altså, vi skal et stykke ned for at finde mig. Jeg er nede på 12 millioner, og det er selvfølgelig også uden FIFA points. Det skal sige, alle dem her, det er med, når de køber FIFA points, køber pakker og alt sådan noget. Klubbens værdi og bedste hold, det får man ikke rigtig det store ud af, men ellers skutter, så tror jeg egentlig, det var det. Jeg ved ikke, om der er mere, jeg kunne vise i forhold til at skulle opsummere den her serie. Det tror jeg egentlig ikke, så jeg vil bare slutte Road to Glory-serien her og sige tak, fordi I har set med. Og endnu en gang, hvis I glæder jer til at følge med i samme serie næste år. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan grind mere, end jeg har gjort i år, men jeg vil forsøge at gøre det så godt som muligt, ligesom jeg altid gør. Så skal I selvfølgelig smide den her video like, så ved jeg, at I glæder jer til næste år. Og selvfølgelig subscribe til kanalen, det kan jeg også se, når der bliver gjort det, der ikke blevet gjort særlig meget her på det seneste, så det kan være på et eller andet tidspunkt, vi skal have gang i det igen, det håber jeg i hvert fald. Så tusind tak, fordi at du har fulgt med i Road to Glory-serien i år, og så ses vi altså bare i næste video.